Forurening med mikroplast er et globalt problem, som der kommer stadig større fokus på. Men vi har stadig meget mangelfuld viden om det. For eksempel om, hvor meget mikroplast der er i naturen, hvorhenne det er, og hvilke typer der taler om. Og heller ikke, hvilken effekt det har på naturens økosystemer. På Roskilde Universitet forskes der i forurening af mikroplast og effekter på miljøet. Mit navn er Christian Syberg. Jeg er lektor her på Institut for Naturvidenskab og Miljø på Roskilde Universitet. Og jeg arbejder med plastikforurening, en del af vores plastikgruppe her. Jeg arbejder med mange forskellige aspekter af plastikforurening, men blandt andet her i vores laboratorie, hvor vi analyserer specielt mikroplast, både forekomsten af det ude i miljøet, og også effekterne på forskellige organismer. Så det er en vigtig del af vores arbejde her på instituttet. Jeg hedder Amalie Tit Bros Jensen, og jeg er adjunkt her ved Roskilde Universitet. Mit fokusområde det er økotoksikologi, hvor vi ser på miljøfremmede stoffer, partikler, fibre i miljøet. Hvordan påvirker de og bliver optaget i forskellige organismer? Blandt andet dafnier. Dafnier de er nogle rigtig gode testorganismer af flere årsager, både nogle praktiske og nogle videnskabelige årsager. Rent praktisk så kan man sige, at det er et ret lille dyr, som ikke kræver nogen tilladelser, og som er forholdsvis nemt at holde, og er meget nemt at lave forsøg med. Rent videnskabeligt så er det interessant, fordi de her små kraftdyr de filtrerer store mængder vand, og hvis vi har nogle fibre eller nogle partikler i vandet, så vil dafnien hurtigt komme i kontakt med store mængder af det. Så dafnier kan altså bruges som testorganisme til at undersøge effekten af mikroplastforurening. Christian og Amalie går ned til søen ved Roskilde Universitet for at indsamle fragmenter af mikroplast. Det gør de med et særligt redskab, der kaldes en UFO, og som er designet til at opsamle mikroplast fra vandet. Ja, det her det er jo det er vores UFO-system her. Det er vores vandpumpe, som vi bruger til at indsamle prøver i vandet for mikroplastik. Og det er et ret avanceret system, hvor vi har tre UFO'er. Det er de her tre filtersystemer i virkeligheden. Vi har en slange her. Den går så ind her i den første af vores tre UFO'er her. Og herinde i det her kammer, der sætter man så et filter. Og typisk så vil vi sætte det største filter her. Det kan være 200 mikrometer, det kan være forskellige størrelser, alt efter hvad vi vil have. Vandet løber så igennem her, og alle partikler de bliver filtreret fra på det her filter, som er større end de her 200 mikrometer for eksempel. Så løber vandet igennem slangen her til det næste af vores UFO'er. Og der har vi så et mindre filter. Det kunne så være 100 mikrometer for eksempel, hvis det var. Så det vil sige, at alt det vand, der er blevet løbet igennem slangen her, det er filtreret ned til 200 mikrometer. Så her der bliver det filtreret ned til yderligere 100 mikrometer. Og så løber vandet igen ind i den tredje system her, hvor det så bliver filtreret ned til den sidste størrelse, vi har. Det, som er fordelen ved det her system, udover at vi kan filtrere ned i meget små størrelser, det er også, at det er helt lukket af. Når vi tager prøver med det her, så kan vi lukke det helt af. Så for eksempel partikler fra vores tøj eller fra luften eller et eller andet, de kommer ikke ind og forurener vores prøver her. Og det er rigtig, rigtig godt, fordi det er faktisk et stort problem, når man tager de her prøver tit. Det er spændende. Nu er vandet blevet filtreret, og der er blevet indsamlet noget mikroplast fra søen. Nu skal Christian og Amalie i gang med de videre undersøgelser, så de går hver til sit. Christian skal undersøge selve plastikken for at finde ud af, hvilken type der er tale om. Og imens begynder Amalie sine undersøgelser af effekterne på dafnier. Her på RUC der har vi nogle studerende, der arbejder med dafnier, og vi undersøger forskellige stoffer, fibre og partikler, hvordan det påvirker dafnierne. Og nu vil vi så sammen med nogle af de studerende undersøge, hvilke effekter er der af det her plastik, vi har fundet ude i søen. Vi vil se på, hvis vi hælder det her plastik ned til dafnierne, hvordan påvirker det dem så? Dør de af det? Jamen, nu skal vi så prøve at se, om vi kan analysere, hvad det er for noget plastik, vi har med at gøre her. Vi har en fiber her. Det er en stor is. Den kan vi analysere her på vores infrarød spektroskopi. Hvis vi sætter den ind under her. Det, som det her apparat gør, som er et ret avanceret apparat, det er, så bliver der skudt en infrarød stråle ned på selve prøven, plastikprøven, fiberen her. Og så alt efter, hvilken en polymer det er, så vil nogle af de her bølgelængder fra den her stråle, de vil blive absorberet. Og baseret på det, så får vi så sådan en spektra, hvor vi ligesom kan se, hvad for nogle toppe der er. Vi får simpelthen kan se, hvad det er for en type materiale, vi har med at gøre, hvad for en polymer, vi har med at gøre her. Og så får vi lige vores resultater. Og det ser faktisk ud som om, at den her prøve det er en slags polyester, altså det, som hedder PET, polyethylen tetraethylat.
med det her resultat, nu kan vi se, at det er jo sådan en PET-fiber her, og det bliver spændende at se så. Amalie, hun tester jo netop de her typer fiber her. Så bliver spændende at se, hvad for nogle resultater hun får. Hun vil sikkert også være interesseret i at vide, at vi har fundet netop de her PET-fiber ude i søen. Nu skal vi så se, hvad vores undersøgelser viser. Her der har vi en Daphne, der er helt immobiliseret eller død. Den bevæger sig slet ikke, selvom vi forstyrrer vandet i 15 sekunder. Og her der har vi en Daphne, der er levende, den svømmer glad rundt. Inden for 24 og 48 timer, der ser vi faktisk ikke den store dødelighed. Men når vi kigger over længere sigt, så ser det faktisk ud til, at nogle af Daphne'erne, der er blevet udsat for vores fibre, er døde. Det ser ud, som om der er en tendens til øget dødelighed, når de har været eksponeret for de her fibre. Ja, nu har vi jo så set, at vi både fundet det her plastikfiber ude i miljøet, og vi har også set de her effekter på vores Daphne'er, specielt når vi kigger på dem i længere tid end bare de her korttidsforsøg. Så det er jo vigtig videnskabelig viden, vi får ud af det her, giver at gøre os klogere på konsekvenserne af plastikforurening. Men udover det er vigtig videnskabelig viden, så er det også vigtigt for samfundet, fordi det er jo den her type viden, vi skal have for at sige, hvordan skal vi regulere, hvordan skal vi mindske plastikforureningen fremadrettet. Og heldigvis sker der meget på det her område de her år, hvor vi mindsker plastikforureningen, og det bidrager vi jo med den viden, vi laver her i vores laboratorie. Hvis du vil vide mere om dette emne, så gå ind på Roskilde Universitets hjemmeside i den gymnasiepakke, der handler om mikroplastforurening. Her kan du også finde en artikel og et opgavesæt til emnet.